navn er Michael Sander. Jeg er uddannet ingeniør og arbejder som projektleder i Aalborg Forsyning. Jeg arbejder med strategiske projekter, og herunder har jeg arbejdet med fjernkøleetablering til navn. Jeg hedder Kjeld Almegård, og jeg kommer fra rådgiverfirmaet Almegård Rådgivende Ingeniører. I det her projekt der har jeg repræsenteret COVID, som også har været total rådgiver på projektet. Jamen, jeg har været ansvarlig for køleprojektet, og det har været super spændende. Ja, det er jo Aalborg Energiforsyning har jo valgt at lave deres første, føre deres første fjernkøleprojekt, som er for det nye sygehus oppe i Aalborg. Og det har en kølekapacitet på omkring 7,3 megawatt. Projektet Fjernkøle til Nav handler om at levere 12 grader ind til hospitalet og 18 grader temperatur. Og så køle det primært via en dyb sø derude ved Portland. Ja, det er et rigtig unikt projekt, fordi det er bæredygtigt og energirigtigt. Og så kan man sige, så tager vi jo vand ned fra Kriksøen til at starte med. Og det bruger vi jo til at køle med hele vinterhalvåret og forår og efterår. Og der har vi købt et anlæg hos Johnson med 3 chiller og 2 varmepumper. Så er det sådan, at når varmepumperne, de producerer varme, og når der er behov ude på fjernvarmenettet, så kan vi jo både sælge køl og varme fra de samme maskiner. Og det er jo genialt. Projektet er jo forventeligt det mest energieffektive køleanlæg i verden. En virkningsgrad på hele året op mod 23, hvor konventionelle køleanlæg ligger på 2-5. Så vi forventer, at vi har et driftsikkert, pålideligt system, der er op mod 8 gange så effektivt som konventionel køling. Kan egentlig bedst beskrives ved det engelske ord reliability, fordi at reliability går igen i hele det her projekt, hvor sådan at køl har en meget, meget stor faktor på et sygehus, og at giver en forskel på liv og død. Hvorved at de maskiner, som vi har købt af Johnson og fået opstillet, har vi specifikt valgt, at vi vil ikke have eksperimentelle nye maskiner og teknologi. Vi vil have nogle driftsikre maskiner, som har vist deres evne hen over længere tid. Så vi har valgt nogle størrelser også, hvor sådan at det er i markedet i forvejen. Min oplevelse med teamet på stedet har været overvejende positiv. Både deres eget manager, deres folk og deres arbejdsmiljørepræsentant har ageret professionelt og har lagt for dagen, at det er også en sikker arbejdsplads som en væsentlig parameter i udførelsen, hvilket harmonerer rigtig godt med Aalborg Forsyningsværdier. Jamen, vi har haft den her gode energiplanlægning og planlægning i det hele taget på projektet. Og det har gjort, at vi har sparet en masse CO2 og en masse energi, som jo, selvom det koster lidt mere, jamen, så giver det en god driftsbesparelse. Ja, Johnson Control har jeg jo arbejdet sammen med i rigtig mange år, og det er jo nogle af verdens førende inden for køleteknik. Nej, jeg vil bare sige, at det er altid en fornøjelse at arbejde sammen, og det har det også været på det her projekt. Og jeg er sikker på, at vi får mange nye bæredygtige projekter her i fremtiden. Jeg synes jeg bare, jeg vil nævne, at det har været et fantastisk dynamisk projekt, hvor bæredygtigheden har været i højsædet.